Vi vil gerne bevise følgende sætning, som siger f af x lige med ln x, og det vil vi gerne have til at blive f mærke af x lige med 1 over x. Vi ved, at e i x's invers er ln x, med den vi leder efter, så, kan vi sige, så ved vi også, at ln x har en tangent i punktet 1,0 og hældning 1. Ja. Nu ved vi, at den her funktion er differentiabel i x lige 1, og så kan vi også bruge trekantsreglen. Så vi starter med trin 1. Og i trin 1, der vil vi gerne opskrive delta y. Gør vi. Ln til x 0 minus delta x minus, det er plus her i midten, minus ln til x 0. Det er det. Og vi kender en regneregel, der siger noget om logaritmer, og den hedder ln til a minus ln til b er lige med ln til a over b. Og det kan vi bruge her på vores sætning. Så vi skriver, det her det er lige med ln, så tager vi det her, og det er x0 plus delta x over det her, som er lige med x0. Med parentes. Jeg skal opstille trin 2 i trekantsreglen, hvor jeg så skal sætte det hele over delta x. Det gør jeg sådan her. Delta y over delta x er lige med ln i parentes x0 plus delta x over x0 over delta x. Og det skal jeg så reducere mest muligt, så det bliver ln til 1 plus delta x over x og x0 over delta x. Vi skal nu bruge et tip for at komme videre. Og det tip lyder, delta z er lige med delta x over x0. Det er så ens betydende med, at delta x er lige med delta z gange x0. Vi indsætter nu tippet i vores allerede reducerede differentialkoefficient, og det ser sådan her. Ln bliver så 1 plus, så bruger vi tippet, delta z over, det bruger vi andet tip, hvor der står delta x, så bliver det delta z gange med x0. Så reducerer vi den igen. Vi deler brøken op, sådan så der kommer til at stå ln 1 plus delta z over delta z ganget med 1 over x0. Vi er nu kommet til trin 3, hvor vi tager limes, hvor delta x går mod 0. X mod 0. Og det har vi så af ln 1 plus delta z over delta z gange med 1 over x0. Jeg tager så og deler det op, så jeg tager limes af begge led. Så det bliver til limes, hvor delta x igen går mod 0. Af ln til 1 plus delta z over delta z. Og så tager vi også limes, hvor delta x går mod 0, hvor det er 1 over x0. Vi ved også, at limes, hvor at delta x går mod 0, er delta z, det er lige 0. Derfor vil det her led give 0, eller gå væk. Og derfor har vi nu tilbage, at vores f-mærke af x0, det er lige med 1
over x0.